Hej, jeg hedder Sandra Monique, og jeg har fundet en super god måde på at blive brun på, i stedet for at gå i solarie, fordi at det kan give kræft, og det er rigtig skadeligt for din hud. Jeg har fået sådan en her fra Kræftens Bekæmpelse, som anbefaler at bruge selvbruner i stedet. Ja, og jeg har fundet en alternativ måde at gøre det på. Det er med Nordic Tan, som er parabenerfri, og der er ingen alkohol i, og der er heller ingen parfume i. Jeg vil rigtig gerne give jer nogle gode råd til, hvordan man bruger Nordic Tan Sunmist. Før behandling påføres der en lotion på albuerne og på knæ og på fødderne og hælene, bare fødderne generelt, der hvor du er lidt tør. Og så også husk at smøre dig ind her på håndfladerne, og også gerne her imellem. Har du lyst hår, det vil sige gråt, lysebrunt eller blondt hår, så husk altid at dække dit hår til, og det kan du gøre med en hætte, et pandebånd eller et håndklæde, hvad som helst. Bare det lige dækker sådan her op til. Før jeg bruger Nordic Tan Sunmist, der sørger jeg altid for, at det er efter badet, sådan at jeg ikke har makeup eller er svedig eller noget som helst i hovedet, og ikke har noget creme eller noget som helst på. Det du skal have klar i en behandling, det er sådan en fordelingsluffe, som der ikke kan komme sunmist igennem, og overhovedet ikke noget væske igennem, så den vil være rigtig god at have. Men hvis man ikke har sådan en, så kan du også altid bruge vatrundeller, men jeg vil anbefale at bruge en fordelingsluffe. Fordelingsluffen hører som regel altid med, når du køber en sunmist, og hvis den ikke hører med, så kan du købe den inde på www.nordictan.com. Et andet lille tip, det er at bruge lipgloss, vaseline, et eller andet til dine læber, så sunmisten den ikke rammer dine læber. Hvis du bliver ramt, så have altid en vatpind klar, fordi så kan du sådan smøre det, eller tørre det af rundt på dine læber. Sunmisten indeholder en helt klar væske, hvilket touch-up'en den også gør. I skal ikke blive forvirret over, at den hedder en touch-up. Det er helt det samme, indeholder det samme. Det er bare fordi, den er lille og praktisk. Inden påførelsen af sunmisten, så sætter jeg lige mit hår op i en hestehale. Nu hvor jeg jo ikke har blondt hår eller gråt eller helt lyst hår, så kan jeg godt bare nøjes med at sætte den op i en hestehale. Og så tager jeg sunmisten, du den af, trykker ned, og så husk at testsprøjte den, så du ved, den virker. 1, 2, det gør den. Og så 25 cm væk fra ansigtet. Luk øjnene, husk lipgloss og neglelak, og så sprøjter du bare. Så nemt var det. Efter jeg har fået sunmisten på, så vælger jeg at fordele det. Derfor der sprøjter jeg lige en enkelt gang. Nu kan I se, at den er helt tør. Så sprøjter jeg lige. Sådan der, så bliver det lidt mere gennemsigtigt. Og så kan du sådan fordele den i ansigtet. Og den tør altså ikke miste den af, men den fordeler det, så du får et bedre resultat. Hvis man ikke vil sprøjte det direkte på i ansigtet på den måde, så kan du også vælge at sprøjte det på handsken og fordele det. Kan du også vælge at sprøjte på sådan her og fordele det rigtig, rigtig godt. Så bare over det hele. Husk at fordele det rigtig godt. Jeg opsummerer lige. Husk creme på albuerne, tørre steder, lipgloss, neglelak, og husk at fordele rigtig godt. Efter behandling, så er det bare at vente på resultatet. Sunmisten den skal modne på dit hud, og det kan tage op til 4-6 timer, alt efter hvilken hudtype du har. Lad være med at tage et bad 4-6 timer efter sunmistbehandlingen. Dette vil give farven mulighed for at udvikle sig optimalt. Vent med at tage tøjet på, til huden den er helt tør. Hvis du har lidt travlt, kan du eventuelt tage en hårtørre, og så lige tørre, der hvor der mangler at blive tørt. Og så er det ud af døren. Går du i bad inden for de første 4 timer, vil resultatet blive mindre synligt. Nogle kan opleve, at der ved næsen og mellem øjenbrynene kan dannes lidt overskudsfarve. Dette fjernes let med en fugtig vatrundel. Træning er bedst før sunmistbehandling, da sved mindsker dit resultat. Sådan bevarer du din farve. Anvend showergel uden scrub. Undgå langvarme bade. Din hud tør efter bad. Fugt huden ofte. Brug gerne en aftersun eller en aloe vera. Du vil faktisk opleve, at din hud bliver meget blødere efter hver behandling. Din hud glemmer aldrig. Det gør min i hvert fald ikke. Derfor bruger jeg Nordic Tan Sunmist. Gå ind og like vores Facebook-side. Den hedder Nordic Tan Sunmist. Jeg deler mine før- og efterbilleder ind på Facebook-gruppen. Det håber jeg også, du vil gøre. Så kunne vi dele vores tips og tricks sammen. Hvis I synes, jeg virker bekendt,
så er det fordi, at jeg har en YouTube-bror, som hedder Music by Sandra Monique, og jeg har været med i MGP for et par år siden, men jeg er begyndt at lave nyt musik, som kommer på YouTube. I er meget velkommen til at gå ind og følge mig. God behandling til alle. Jeg håber, I kommer rigtig godt i gang med det. Det er jeg i hvert fald glædelig sådan vist.